igen. Jeg skal bare lige sikre mig, at I ikke falder i søvn. Er I klar til at se Monster Trucks? Det kunne jeg ikke høre. Er I klar til at se Monster Trucks? Stop. Jeg spørger sidste gang, og så skal vi saftsus med have noget larm for jer. Mine damer og herrer, er I klar til at se Monster Trucks? Mellemtiden har vi fået Dustin bagrettet op i førersædet på USA 1. 800 heste. Får han lov til at lege med den unge mand. 1450 heste til sammen. Under denne del af showet bruger hver Monster Truck mellem 10 og 15 liter benzin. Absolut sidste mulighed for at få en videosnas med hjem i dag. Den røde drage skal spyle. Den skal op over. Og here we go! Og sådan der en venderadius på 8 meter kan han kun lige sno sig rundt. USA 1 med Dustin. Go, go, go! Jeg tror slet ikke, vi er færdige nu. Vi får en tur mere. Selvom jeg ikke kan se dem, så kan jeg høre dem, når de er på vej tilbage. 4 biler opfret til de store Monster Truck-guder. Go, David! Lige før kunne jeg se noget, der lignede 4 biler. Nu kan jeg kun se 4 pandekager. I numsen på USA 1. Og turen baglæns op over. Alt flytter sig og hopper og danser. Og her kommer Dustin også. De må lade livet de 4 biler. Der er ingen pardon. Og han rammer rigtigt. Hey! Sådan der. Sidste gang for Dustin også. Kan han ramme op over bilerne? Absolut intet brugbart tilbage på de 4 biler. Og tak for i aften. En kæmpe stor hånd til de 2 kører.